Den her video omhandler kun, hvad jeg havde på til min konfirmation. Hvis I ønsker at se min konfiguide nummer 1, så vil den være linket ned i beskrivelsesboksen. Det er en guide omkring konfirmationsoutfit osv. Men det her er en video kun om mit tøj og mit outfit til min konfirmation. Og nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvad jeg mener med, hvordan jeg ikke lignede de andre. Her er den cardigan, jeg havde på. Den er limegrøn, og jeg synes, den er skideflot, og jeg elsker stadig limegrøn. Og jeg elsker den helt sindssygt, og vi købte to, fordi at det var sådan lidt smart, fordi så havde jeg noget skift i, hvis jeg lavede totalt svedpletter under armene. Og det er bare sådan en lille cardigan, der ikke går længere end sådan hertil eller sådan noget. Sådan lige under. Sådan midt på ryggen eller sådan noget. Og jeg synes bare, den var skideflot. Mit problem det var bare, hvor kan man grønne gemascher? Det gør man så på en kostyme hjemmeside. Det var sådan nogle gemascher, som... Kan lige hende der? Det var sådan nogle gemascher, hvor der stod, at de var rigtig, rigtig gode, hvis man nu skulle være klokkeblomst. Som til fastelavn. Jeg skal altså bare konfirmere til dem. Det er noget lidt andet. Men de er også limegrønne, og så havde jeg et par nylonstrømpebukser, sådan noget hudfarvede nylonstrømpebukser indenunder, fordi at ellers ville det blive lidt for koldt. Også fordi at de her, de sådan stoppede, eller de stopper sådan midt på skinnebenet, så det ville blive sådan pretty koldt 1. maj. Ikke at have noget indenunder. Og der skal jeg mig her meget ud, fordi der er altså ikke særlig mange, der bliver konfirmeret i limegrønt. Men det er okay. Jeg fik rigtig mange komplimenter, f.eks. de der to gamle damer. De sad også inde i kirken og snakkede om, hvor fantastisk det var, at jeg havde limegrønt på. Fordi det var så forårsagt, jeg så frisk. Og det var bare mig, og jeg synes, det var lækkert, og jeg synes, det var rart at have på. Og jeg følte mig rigtig, rigtig tilpas i det. Vi havde så også købt en jakke, trøje, et eller andet, der var lidt tykkere end den anden. Som ser sådan her ud, som også er limegrøn, og den har så lange ærmer i stedet for. Den har jeg så brugt efterfølgende, fordi jeg synes, den er herre lækker at have på. Og den er jeg bare rigtig, rigtig glad for efterfølgende også. Men det var sådan lidt, fordi at det var skide koldt i sådan en kirke. De kørte radiator og varmeapparat i kirken. Så der havde jeg sådan en her på. Og det var også for ligesom at sige, at jeg vil holde det i min limegrøn stil. Færdig, slut. Så jeg havde limegrøn cardigan og limegrøn gemascher på. Jeg sætter lige et billede mere ind af mig til min konfirmation, for så kan jeg nok bedre fornemme kjolen. Men halterneck, det er sådan, hvor den går rundt herovre i sådan en kirke her. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne have. Og den gik sådan ned til knæet, tror jeg det var. Ja, tror den gik sådan til knæet. Fordi jeg har et modermærke på mit knæ, som jeg ikke var så glad for på det tidspunkt. Så den, jeg tror faktisk, den gik helt ned og dækkede det modermærke. Jeg er ikke sådan rigtig vokset siden min konfirmation. Jo, det gjorde den. Og så gik den sådan ind her i taljen. Og så har den sådan en stor blomst her, som matchede mit diadem. Og så har den sådan nogle perler her nedad i sådan noget, hvad hedder sådan noget, tyl. Og det er bare sådan nogle lange rækker af perler, og så går den bare ned i sådan noget fluff ned i bunden her. Og så var der sådan et bindebånd her om bagpå, og så skulle den så lynes her. Mit problem var bare, at jeg skulle stå sådan her for, at den kunne lukkes, fordi at jeg var blevet mere voksen. Men jeg var rigtig, rigtig glad for den kjole på det tidspunkt, og den var for lille. Så havde jeg også nogle sko på, og jeg havde ikke høje sko på, selvom jeg skulle gå ved siden af den højeste dreng i klassen. Og jeg var sådan lav, så der var 20 cm forskel på os. Så det så rigtig, rigtig kønt ud. Længe leve og hed noget med V til efternavn. Men jeg havde sådan nogle ballerinasko på, fordi jeg skulle ikke have høje hæle på. Fordi så ville det bare sige, klasse, så lå med det midt på kirkegulvet og sådan. Nej, jeg kan stadig ikke gå i høje hæle. Slet ikke. Og det er meget upraktisk, når man kun er 61 høj. Men jeg havde sådan nogle balleriner på, som jeg har tabt hele dagen. Men det er sådan nogle med noget paljetter, ting noget ude i enden. Og så en sløjfe. Og så paljetter i bagenden også. Sådan herom. Så de ser sådan her ud. Dem tabte jeg så også gevaldigt mange gange. Fordi jeg duer ikke til at gå i ballerinesko. Men jeg ville have ballerinesko. Jeg købte også nogle kondisko, noget. Sådan nogle snørresko. Sneakers lignende noget. Dem kunne jeg ikke lige finde, men de var i lysegrøn. Men dem havde jeg slet ikke på den dag, så det er sådan lidt et fedt. Men det var fordi, jeg tænkte, hvis jeg nu ikke kan holde ud og have ballerinaer på. Og så havde jeg et diadem i håret. Jeg kan lige prøve at sætte et billede ind af mit ansigt, så jeg bedre kan se mit hår. Det er desværre rustet lidt siden. Men det så sådan her ud. Og det passer rigtig godt til kjolen, synes jeg. Og det havde jeg så bare i sådan
sådan her, og så min nabo, som er frisør, hun havde så krøllet mit hår op i sådan nogle virkelig store proptrækkerkrøller, og så havde jeg kun hår hertil dengang, så mit hår blev bare sådan puff. Men det, jeg synes, der var så fedt ved den, det var, at den var sådan mere over sin ene side end den anden side. Og den matchede rigtig, rigtig godt til kjolen, synes jeg. Så havde jeg også nogle smykker på. Jeg havde øring i, og jeg havde en halskæde på. Det var det. Havde jeg ring på? Eller hvorfor ligger den ring her? Havde jeg ring på? Det ved jeg. Havde jeg ring på? Ej, det havde jeg da ikke, tror jeg ikke. Jeg ved sgu ikke, om jeg havde ring på. Det kan jeg ikke forestille mig. Men selvfølgelig, jeg havde halskæde på, så jeg kunne sgu også godt nok have haft ring på den dag, jeg skulle. Nok. Jeg havde sådan et sæt på her fra Nike, hvor det er en halskæde, der er rimelig lang i det. Og så sådan nogle stik-ind øreringe. Kan vi se det her? Som er sådan med et hjerte på, og så en sommerfugl på. Og så var der et hjerte på halskæden. Og så ved jeg ikke, om jeg havde ring på, men det kunne jeg ikke forestille mig. Men selvfølgelig, jeg overgik mig selv og havde halskæde på. Men altså er ringen her, som ser sådan her ud. Jeg tror næsten, jeg havde den på. Jeg valgte et meget simpelt smykkesæt, fordi jeg synes, det var sådan mere mig i det.